Som noget helt nyt har vi altså valgt at give 3.000 kroner ud hver eneste måned. Og det er meget simpelt. Vi har bygget vores helt egne 3 slotmaskiner, som I kan se inde på casinoaftaler.dk, hvor det handler om at få den højeste X på den ene maskine. Det handler om at få det højeste samlede gevinst på den anden maskine. Og så handler det om at få den højeste samlede enkle gevinst på den tredje maskine. Hvor der er et leaderboard, og 30 mennesker kan altså vinde præmier hver eneste måned. Det bliver reset efter den første. Du får 2.000 credits om dagen. Det er credits, man spiller med. Man kan bet helt op til 40 i bet size. Så hvorfor ikke tjekke det ud? Det er brandvarmt, det er nyt, det er innovativt, og der er ingen andre end os, der har det. Nu er det ind på casinoaftaler.dk. Log ind med jeres Twitch. Det er det eneste, det kræver. Og så kan I være med til at deltage i 3.000 kroner hver eneste måned. Plus en hel masse andre lækre ting, I kan vinde. Ja tak. Det er lige før jeg får hovedpine, når jeg kigger på det. No cap. Mandhavs officielt tapsuge. Og flexe noget på. Det er ligesom at flex, man har en pik på 3 cm. Forstår du, hvad jeg mener? Absurd at gøre. Oh shit, det er højt. Det gør han ikke, gengænger. Det gør han sgu ikke, man. Det gør han ikke, bro. Meget højt. Det er ikke højt mere, vel? Stadig højt. Umuligt, det er stadig højt. Jeg får det ikke mig. Det må man jo... Kæft, hvor er det så... Det må man selv vurdere. Simors, det er stadig højt. Simors, billeder er stadig højt. Jeg er høj jo. Jeg råber højt. Kan jeg sige. Chat, er det højt? Det er rigtig meget det. Jeg har spurgt om King, om man ikke skulle til at komme i gang igen. Lidt højt. What the fuck, det er saucer. Saucer, okay. Ej. 20x. Kan man få 20 gange 20? Er det ting? Okay, Troy. Så er vi ligesom tilbage i chatten, ikke? Det er 100x. 100x. Ja, det gør jeg også en gang. Jeg har spurgt ham flere gange med for ham overtalt. Du kigger på en stream nogle gange. Jeg har spurgt ham, om man ikke skulle være step ind som vikar og sådan noget, men han spiller fucking lækker, bro. Han bilder mig ind, han har travlt med skolen, og så viste jeg ham lige på streamen, at han havde 88. Rigtig god start. Vi er der. Jeg er mere travlt med at være lort til League. Plus 1, bro. Jeg er fucking enig. Han er blevet tired, det siger han. Og 100% af gameplay op at stream. Det er Mosters ansvar. Og det er jo det der. Hvis de mener, der ikke skal være rappers, jo. Så... Sådan der. Oops and join. Fin start, rød hitter. Æbler hitter her. Oh my god. Der er meget, der kan hit her. Grøn hitter også. Det er en kæmpe start, gutter. I fatter ikke, hvor stor start det er. Holy moly start. What the fuck? Bismillah. Vi er der. Okay. Holy moly start. Lock in. Bare ikke dø. Nej. Den dør. Hvor er det sygt. Man får sådan en start og så... Okay. Ikke ting. Nej, men altså... Vi får sådan en start der, og så troller den bare. Hvor er det fucking ærgerligt, gutter. Vi får en mega... Hvor er det ærgerligt. Aldrig nogensinde set den her bag. Kæft, jeg fik mange kuldegysninger. Hold nu kæft, hvor. Kom mere op i CS, bro. Marie. Rotten kan ikke pay. Første gang i 20 år, at de er i finalen. Er det rigtigt?
Du har ikke engang levet i 20 år, mate. Flot maskine. 14 kroner. 10! Okay, du går glip af 100. I tager ikke den, hvor det er mulighed 100. Det er skørt. Det er fuldkommen absurd. Så vil man heller ikke vinde, det mener jeg. Fuck, hvor er den dårlig. Hvor er den absurd dårlig. Man vil ikke vinde. Jeg er sådan nogle troller. Jeg glæder mig sygt meget til den der fucking super, vi har. Hvad så? Godt at se dig, bro. Hvordan fuck vågner du også først op nu? Det er jo helt absurd. Eventuelt flere hus. Connect noget. Er det en ting? Mere X måske? Okay. En fugl! Ej, hvor er det scam. Fri 7,45. Okay, crazy. Crazy. Bare drop fuck mange spils. Eller hvad? Oh my god. Oh my god, save til sidst. 75 på 2 kroner. Det er sløjt. Det er rigtig dårligt. Jeg kaster 100% løb nu. Så hælder vi på 3. Godt. Du er skammet indtil videre, boys. Det kan bare sige. Okay. 50. 2. Ekstra rundt om her. Fucking safe. 110. 4. Kæmpe hit. Holy moly. 560x. Søger du Danmarks bedste indbetalingsbonus, så husk at tjekke casinoaftaler.dk ud. Vi har altså både Spildansk nu og Spilautomatet, som har Danmarks højeste RTP på Hacksaw. Udover det, så er de begge no-sticky bonusser. Det er de bedste indbetalingsbonusser i Danmark, for det betyder, at hvis du for eksempel indbetaler 300 kroner, så får du også 300 kroner ved siden af. Men du starter med at spille for din egen penge de første 300 kroner. Hvis du rammer stort i den her pulje, kan du stoppe indbetalingsbonussen og trække alle pengene ud. Kæmpe fordel, hvis du spiller mod casinoet, så sørg nu for, tag indbetalingsbonussen, tjek casinoaftaler.dk ud, 18+, spil ansvarligt, og så må I nyde videoen, venner. Ja tak. Den vil jeg gerne se på. For once in a lifetime. Nå ja, det var, I fik den til sidst, den her maskine der, det er rigtigt. Jeg lavede også en kæmpe save. 4x, det var stort. Oh my god, sådan et hoved. Hoved! Og... Mis og blå. Mis og blå! Se en kattemis og blå! Sådan en her. Hvad? I'm confused. Blå! Er det en ting at få en blå? Det er det ikke. Oh my god, så får vi den på sådan noget fucking jøllepis.
Så connecter den ikke. Altså potentiale for at connecte hele lortet. Ikke dø her. Så nu kan vi næsten 100 x på det her skod her. Det var super, jo. Jeg ved ikke, hvad super gør, men... Klart, du ikke skriver ind, så må man jo være logget ind fra starten af. Så laver den en om. Ej. Det er den egen skyld. Vi skal hætte meget. Altså, Loki, vi skal have 4 bolde her. Hvorfor hitter den ikke? Vi er så langt bagud. What the fuck? Hvorfor hitter den ikke mere? Ej, men med lang vej op til næste. Tre bolde. Ej. Fuck, hvor er den lort, mand. Ej, vi skal have dynamit i bunden, jo. Er det ikke sådan noget? Skal du ikke printe? Jeg får så fingre. Åh! 80! Hvor er det sløjt? Okay, netter den igen. Næsten 100 x. 100 x. Nej! Ej, hvor havde det været lækkert. Så tager det. 100 tager det. Ikke etter hele vejen nu. 2 her. 2 her. 3 okay. Okay, bare hurtigt flamingoer her. Hurtigt flamingoer. Det er sgu ikke helt dårligt, Iceman. Det er det ikke. Det er flamingoer. Jeg er lame mere. Okay, vi tager en 3x hurtigt. Det er godt script der. Hvad sker der ikke, Iceman? En 5x. Så er det et rigtig godt script. Flere x, altså. Man får altid så mange spins, sådan så sørgeligt, mand. To hurtige flamingoer, så kan han pay. Det er sgu fordi du ikke har noget valgt, Mathias. Du har Line på dit hold, jo. Så bare en 100 ekstra, det er tilfreds her. Det er det samme. 81.
Det er det samme, bro. Fy for helvede. Hvem er det, der er kaptajn ved det her lortehold? Det er Markus. Ej. Det er crazy. Det er crazy at vælge Rock Vegas. Det mener jeg. Det er absurd. Jeg heldig fik et 500x. Det er altså, ja. 5x indtil videre. Indtil videre. Det kan vel også noget. 17x. Er død? Det har jeg aldrig set før, han dør så hurtigt. Jeg har aldrig set før, han dør så hurtigt. Det må jeg bare sige. 23x. Lad os aldrig nogensinde spille den igen. Ja, det var godt valg. Lad os aldrig spille den igen, boys. Jeg skal en re allerede nu, kan jeg sige. Altså, jeg dropper den 4 eller 3 på en gang. Oh my god. Altså, og 10x og sådan noget, hvor er det sygt. Hvad er det for script? Det der? 5-9 megaways. Hvad vælger I? Ikke tænk bare blink. Det er min fortjeneste. 1000 x her, og vi flyver. Back to back. Det giver noget. Han går live i eftermiddag. Den har sagt, han vil. Jeg har skrevet til ham. Men det regner stærkt, når han går live. 2 i midten. Det er godt. God placement. Hvis jeg får en re hurtigt. En re. Og så en. Okay, vi skal connecte de her to her. Nej, ikke derovre. En re. Ikke derovre, mand. Var det ligegyldigt, altså? Ej, hvor er de trip, mand. De kan sætte dem sammen. Okay. Pay og Loki, det der. Flot. Vi tager det. Back to back, laver 161. Rigtig flot. Lups han join. Sådan en for. Modtaget. Ej, hvor muskel stop med at tease med de fucking restart, og så bare pay. Stop nu, din gedeknipper, mand! Fuck er det, jeg er vidne til 3. gang den tease. Og så er der ikke nogen fucking ekstra på. Oh my god, værste bonus. Wild. Nej, 12 der uden fucking... Oh my god, og 4 der uden wild. Hvad sker der? 24. Det kan gå helt galt, det må man sige. Hvad så, Shimsen? Godt at se dig med. Full line, men altså uden fucking noget X. Nu ikke jul i år.
Hvorfor ikke Ice, mand? Altid, mand. Også julemusik. Det skal starte i september måned. Og så skal den bare køre på fuld power derudad. McMuffin på kanalen, ikke tænk? God gamle McMuffin. Nej, flere fugle. Dårlige X'er også, altså. Ærgerligt. Fuck, man! Giv en fugl her, man! 5, 3. En fugl her har været fucking lir. Ha? Godt. Det er godt for dem. Men... Selvfølgelig tager det all the way. Det er en spændende battle, det der. Bare ærgerligt, det er så dårligt ekstra, ikke? Fugl i starten. $100 og... Jeg ved ikke, hvad den der super gør, men... Hvor skal man have her? Okay. Vi skal åbne dem her jo. Okay, det var sådan en, der gav til alle. Vi indsamler igen. Indsamler den også til... X4! Nej! På en! Hvorfor? Hvorfor X4 det ikke på dem alle? 45 streams. Det er selvsocialsen. Tak, bro. Det døde simpelthen. Nej, okay. Men fint. Blå bokser, mand. Kæft, hvor en skam. Crazy er også bare boksning fisk. Vi tager det. Flere blå. Kæft for et lort. Klam maskine. Aldrig nogensinde. Nej, det er ærgerligt, der ikke er wild under. Nej, hvor er det også ærgerligt, den ikke hitter, den er wild. 300x, så meget. Sexbug. De er i hvert fald ude. Vi har en elimination nu. Vi er på 3 lapper. Vi er over halv. Ja, okay. Tiger's Glory nummer 28. Fuck, jeg glæder mig til at se det. Vi har mange... Vi har okay mange fede maskiner i finalen. Vi har mange Superman.
Jeg har stadig ikke set den her pay ordentligt nu. Jeg venter stadig på den dag, det kommer. Holy shit. De er eddermame bagud. Hand of Midas 2. Klar over din maskine. Okay, det er faktisk mange spins det her. Det er faktisk crazy mange spins. Ej, fuck. Ha! Det har jeg aldrig set før! What? Vent! 24 spins! Hvad fuck er det her? Og en 3x'er! Vent! Oh my god! Bismillah alhamdulillah! Det her, det kan blive stort! Oh my god! Det kan blive en kamp nu, boys! Det kan blive stort! Det er koldt! What her? What the fuck? Bare fucking wild flere! Flere wilds! Det mener jeg! Flere wilds! X! Rundt omkring, vi har så mange spins! Det gør du ikke! Jeg tænder helt af, jeg smadrer et eller andet direkte, hvis der ikke kommer wild her. Det mener jeg. Jeg flakker fuldkommen ud, hvis det her det ikke er 1000 ekstra, mener jeg. Jeg har aldrig set det skyld før. Minimum. Vi har 15 spins. Sæt nu nogle ekstra, din... ZX! Hvor svært kan det være? Er den dum? Den er dum! Den er fucking trold. Den er trold som klapper. Fy for helvede, hvor det er ulækkert. Hvis der var kommet en skatter til det, så var Maxman, det mener jeg. Sæt nu en wild, mand! For helvede! Jeg har aldrig set det her før. Jeg har aldrig set en re og så mange spins. Fy for helvede. Hvor er det sovse? Det er ubehageligt. Jeg har lyst til at lukke noget nu. Jeg gider ikke engang kigge på den. Jeg har aldrig nogensinde set sådan en skøb før, det mener jeg. En re, og så jølle. Ej, men det er ikke engang godt, det her. Det var ikke engang til at blive glad af. Det havde 25 spinskutter, og den pærer 200. Frederik, er du klar til at gå live, eller hvad? Jamen, er jeg færdig? Okay, kom. Diamant herinde. Diamant her. Hvad skal vi bruge alle jer til? Vi skal noget godt her. Okay. Jeg er kold. Sæt nu guld her. Eller bare sølv. Et eller andet. Umuligt, vi har så mange fucking kløver her. Ej. Kom nu. Ikke det der fyld lort op. Diamant der! Guld! Eller sølv! Den er så ulækker, den her maskine. Den er så ulækker. Oh my god. 131x. Jeg klikker en 5 skatter ind! Er det godt? Jeg er verdens bedste. Back to back, jeg er verdens bedste. Du får 3 gennemførende liv, 5 stick grid multiplier med 5x. Hvad end det så betyder. Diamanthandlen, så er vi på Malta. Vi får lige en back to back. Ikke det der kover pis. Nej! Bitch! Fuck, hvor klamt.
Ej, hvor klam. Hvorfor ikke herover? Det gør den ikke. Det gør den! Den er så ulækker. Den er jo så klam, at det halve kunne være nok. Jeg klikker en 5 skatter ind og en payer 52x. Er det bedre nu? God computer her. Luk om. Hvad fuck? Er det bedre nu, chat? Godt. Næsten 100x. Det er godtaget på den her maskine her. 100x. Det er godtaget. 205. Hvis jeg skal vinde, så skal den her lave en 1000x i slutningen, eller en 20.000x. Good luck, gutter. Jeg har en run på 38 mod 126. Okay, 15 kroner. Crazy. Lad os lave en god profit. Vi har super på Tigers Glory. Okay, GG. Kom nu, venner. Julemanden. Føj. Ubehageligt. Ej. I toppen med dem. Imagine. Hvad laver den? X her. X på svinet. Helt ned. 10x. Okay, det er flot. Det er flot. Oh my god. En lille vores er lavet herovre. Og vi sover sådan til Malta. Du er så ulækker. Nej. Ej, der var potentiale. 147. God start. God start. Det er julemanden. Det er julemanden, der er kaptajn. Hvad siger julemanden? Højre. Er du dum? Er du dum? Nå, du mente venstre? Okay, sorry. Jeg tager det tilbage. Du er ikke dum, bro. Det var en joke. Men den er det Super Tigers, bro. Det er ikke, du spørger for mange dumme spørgsmål, Frederik. Altså, er du ikke streamer, eller hvad fanden foregår der her? Okay. Okay, god start. Det er noget, jeg har opfundet i dag. Ingen med fred? Han fortjener ikke at være, bro. Det gør han fucking ikke. Han er fuld. Det var han også i går, da han ikke var med. En lille bitte regnbue. Okay. Kom nu med den fucking regnbue. Det er ikke en ting. Altså, det er bare ikke en ting. Oh my god, det bort. Oh my god, det bort. Oh my god, det bort. Fuck, man. Okay, flot. 209. Holy shit, det er smukt. 290, men ej. Det er super, det her. Hvad fanden gør det egentlig? Hvad fuck betyder det? 4. Får man 4 af dem, hvis man kommer ind? Det gør jeg ikke, Mathias. Okay, altså vi får 4 af de her basser, hvis der vi kommer ind. Men det er ikke det, vi vil have, jo!
Okay, nej! Modtaget. Okay, Loki hitter ikke der. Ikke tænkt. Lad os nu bare fucking komme ind, det mener jeg. Lad os nu se den der superbonus, altså. Nej! Hvad? Hvorfor er det den nu? Hvad? Hit nu! Oh my god, man! Og det kom på sidste. Endnu mere behageligt at kigge på. Det er måske ikke en super, eller hvad? 4 skatter gør ikke en skid. Det er derfor, man aldrig skal lytte på streameren. Fire skatter til 3 ekstra spins. Hvor vi så ikke har fået flere. Er 10 spins ikke normalt? Ej, hvor er den dårlig. 7 er normalt. Okay, det her, det er jo også for skam jo. Så er det jo super normalt jo. Fy for helvede, hvor bliver vi skidt på. Det er alt for sent at få de her tiergutter. Vi har ikke nogen spins jo. Føj, hvor er det dårligt. I er simpelthen også for dumme, I tager den der superbonus der. Det vil jeg sige. I vidste jo godt, jeg havde opfundet den som super. Så er det stream igen. Nej. Max win! Hvad har Marksman været? Hvad er Marksman overhovedet? Føj, hvor den klam. Og den rollede så langsomt. $6.707. Nice, okay, hold nu kæft. Fucking bong i mand. Bro, Black, take det der på XT's på et max, men hvad fuck er det, jeg er vidne til os, mand? Hvad fuck er det? Det er en reklame. Her. Hvor er det ærgerligt, den der trækkes ikke på mere. Fy for helvede. Enig, men det er, det jeg siger, det er jo lorteholdet Guds børn, der ikke vil vinde. Altså, de kan jo ikke finde ud af at vælge nogen. Kom nu kokke for. Rød ned her. Ja. Okay, orange hitter, Loki. Okay, lilla hitter også. Det er rigtig, rigtig formidabel start, det her. Og orange hitter igen. Rigtig, rigtig god start. Rød hitter også. Holy moly start. Har vi mere, der hitter? Der har vi ikke, har vi. Okay, crazy start. Så mange hits. Ikke derover. Vi skal herover connecte.
Okay. Det er dumt, den connecter meget på starten af. Får vi en Reaper den her, så er det Marksman. Hælder vi med, det gør vi ikke. Hvor er det ærgerligt. Oh my god, vent. Sindssyg connection allerede. Orange. Det er kun 100 ekstra, husk det. Okay, grønne hitter også, og der er mange grønne her. Dildoer. Ej. Hold up, det bedste, de er verdens bedste. De er verdens bedste, holy moly. Orange hitter. Oh my god, det er et varmt hold, det her. Oh my god, et varmt hold. Der er ikke noget at sove på her. I er verdens bedste hold. Jeg synes, det er kedeligt her der. Jeg synes, det er kedeligt på kanalen, det vil der. Nej, flot hold. Jeg var ikke et sekund. Som noget helt nyt har vi altså valgt at give 3.000 kroner ud hver eneste måned. Og det er meget simpelt. Vi har bygget vores helt egne 3 slotmaskiner, som I kan se inde på casinoaftaler.dk, hvor det handler om at få den højeste X på den ene maskine. Det handler om at få det højeste samlede gevinst på den anden maskine. Og så handler det om at få den højeste samlede enkle gevinst på den tredje maskine. Hvor der er et leaderboard, og 30 mennesker kan altså vinde præmier hver eneste måned. Det bliver reset efter den første. Du får 2.000 credits om dagen. Det er credits, man spiller med. Man kan bet helt op til 40 i bet size. Så hvorfor ikke tjekke det ud? Det er brandvarmt, det er nyt, det er innovativt, og der er ingen andre end os, der har det. Nu er det ind på casinoaftaler.dk. Log ind med jeres Twitch. Det er det eneste, det kræver. Og så kan I være med til at deltage i 3.000 kroner hver eneste måned. Plus en hel masse andre lækre ting, I kan vinde. Ja tak. Nu er det lorteholdets tur med Lyseus. Hvem vælger også den klamme maskine? Det her officielt, det mener for jer der ikke. Den er så ulækker, den maskine her. Varm start dog. Vi er i profit, boysene. Det er kun mig, der kan lave profit på den her kanal. De andre kan ikke lave profit. Flere lyn for good luck. EVT. Lyn all the way, måske. Kunne være en mulighed. Kæft, det lort. Altså, prøv at, vi kan jo ikke være rigtigt, vi ikke kan have et Battle of Legends uden folk, de skal tilte så voldsomt meget, som vi tilter lige nu. Det mener jeg. Rolig nu, gutter. Det er credits, det er en opfundet valuta. De er så awesome jo. Rolig nu. Og så får I alle sammen 5 band. Okay, Willex, luk nu røven også, bro. Må jeg ikke nogen grund til at blive ved. Har du mærket det eller hvad? Rolig. Kom nu helt med noget. Kæft dårligt. 125. Det skulle ikke være rigtigt vind. Det er verdens bedste hold her. Præcis, danske. Åben. Rigtig flot med en ekstra der. Ja, smuk. Dårlig ekstra vi har dog. Skal vi åbne for noget... Jeg er på det her hold. Det er jeg.
Kan vi åbne low-key, men vi er meget langt bagud her. Ubehageligt. Ubehageligt. Den trækker ned, den der. $194. Håber jeg kan gøre. Hurtig rød. Jeg har aldrig set mere end én rød lande, by the way. Jeg tror heller ikke, den kan. Jeg tror faktisk, det er det eneste, den kan. Maxwell. Nej. Vent. Ikke jorder, bro! Hvorfor laver den ikke stack race på den her? Ikke jorder! 2. Hvad? Hvad så selv, King? Kommer alt for sent ind, bro. 6. Hvorfor laver den kun 2? Er den locked på 2, eller hvad? Den er jo så dårlig, den her maskine her. Fy for helvede. Den er ikke. Altså prøv at se andre, der sidder 180 mennesker, der har kigget med fra starten af. Ikke tænk. Hvad er din undskyldning? De har også et liv, bro. Så du siger, at dem, der sidder og kigger med her, ikke har et liv, fordi du har været i skole, eller hvad? Sag med dårlig stil. 11 for Humud. Det er det mine penge lige nu, Tim. Lumut. Ej. Fy for helvede. Kunne bare være griner low-key, det kunne være lidt sjovt faktisk. Hvad er det her for noget pis, vi kører? Nå, det er den her. Det er den dårligste maskine nogensinde. Jeg får et band lige nu, hvis jeg er dig igen. Jeg får et band, hvis jeg er dig igen. Jeg tror, at Villex han vil godt kunne køre en almindelig 200. Bro, nej. Jeg gider ikke bums. Han lever ikke mere, den mand. Jo. Ej, jeg har heller ikke været et år, bro. Åh! 3. Okay, Loki. Kan vi få sat nogle flere, eventuelt? Så det varmt. Ej, men det er permanent 2 og 3x. Det er jo jølle, jo. Det er jo lort, jo. Hvad fuck rammer den overhovedet? Det er den eneste, den rammer. Okay, 170. Vorvax. Fy, for den lede. Han er også diarré, bro. Der er ikke nogen fra casinoaftaler, der ikke er diarré. Nå, vi fik ikke. Kom ikke ind på super. Kan vi komme ind på den her? Det er heller ikke en ting. Kevin har en dybe diarré. Det er ikke nok også, mand. Sådan er det. Du kommer heller ikke ind her. Det er... Hvorfor hitter den, ikke? Det kan jo ikke nogen mening. Hvorfor er der ikke nogen af dem, der gik op? Nej! Hvorfor får vi ikke dem der, mand? Nå, det er fordi, det ikke er den. Frederik, kom ind på Discord. Eller bare vær klar, bro. Du skal være klar. Du ved godt, jeg laver et wanted bare. Super! Nå, vi tager en back-to-back. Ikke tænk. Min fortjeneste. Får mulighed igen. Okay, og connection. Eller hvad? Nej, simpelthen ikke. Hvorfor connecter den ikke, bro? Hvad er det, den skal hit, for vi kommer... Det gjorde den også, glemt det. Okay, Loki. Fin start der. Muligt, den vi ikke kommer ind her, ikke? Vi er inde. Okay. Fint. Det ligger kun 3. Kan det ligge flere end 3? Nej, hvor er det rigtig sølle. Holy moly, det var lort. Kom ind. Vent, kan vi komme ind igen? Det er ikke en ting.
Det er det ikke. Vi tager Loki 30 kroner der. Okay, næsten 200 x på back to back. Okay. Det er næsten 100 x. Ja, chip. For helvede, chip. Nå, log ind. Sidste maskine her. 300 x. Fuld af dem her. Og så har vi en vinder. Er det ikke super? Oh my god! Vent lidt! Lock the fuck in, boys! Lock in. Lock in. Super duper. 4 spins, og vi har Benny. 400 x her, og vi er på Malta. Det er 2 kroner best size, by the way. 400 kroner bonus. Vi skal have Benny alle steder. Det er simpelthen ikke godt nok, det her. Nej! Oh my! Hvorfor har vi ikke dem der? Det er den klammeste maskine, der findes i hele verden. Benny! Det er lort! 54 for det andet stack waste, by the way. Benny! Ikke igen, bro! Hvorfor er der ikke en 4-række med Benny? Fuck, man! Hvis Benny har været der... Åh! Nej, hvor er det lort. Ja, det var vigtigt for balancen. Det var den. Sugar Rush var vigtigt for balancen. Det er fint. Vi starter på 5-7. Vi er på 7-2 nu. Så Frederik, han håndter bare ned til... Han bruger bare 5 lapper. Koger her for good luck. Ej. Eller dem der. Okay, crazy. Det vidste jeg ikke kunne. Ikke skolds igen. Det er lige voldsomt nok. Det er lige for vildt. Okay. Vi tager næsten 100 x. Vi laver også næsten 2.000 profit i dag, boys. Det er fandme i orden. Skolds her. Aces. Okay. Det er lort. Men næsten 100 x igen. Vi har en run på 121. Det er fandme i orden. Frederik, er du klar? Vi skal lige have en wanted buy. Det kan vi. Vi kan lige præcis lave en wanted buy. Vi kan lige præcis lave en wanted buy. Vær klar til at trykke live, Frederik. Jeg skal nok have dig på telefonen, når du skal logge ind. Ikke tænk. Back to back spin. Gav lige 10, så det er til. Tusind mange gange tak, fordi du kigger med derude. Husk nu, jeg har altså en video. Forrige video før den her, du kan klikke på lige her, hvis du ikke allerede har set den. Ellers så har jeg en helt playliste med alle mine videoer samlet lige her. Husk, like, subscribe. Det er gratis, det støtter kanalen utrolig meget, og så må I have en rigtig, rigtig lækker dag. Yep.